Okay, Phil, jeg kan høre en kiste der. E. Ja, jeg har lige fundet sådan en grøn charge shotgun. Er det sådan, at man bruger til at skyde langt væk, eller hvad? Nogle skud her. Small shield potion. Hvad er det? Åh, jeg popper noget. Hvad er det her? Okay, jeg har sådan noget blåt nede i bunden. Hvad er det? Hvorfor kan jeg ikke poppe mere? Der er nemlig et hus! Hjælp mig! Okay, der er en på mig lige nu. Jeg cranker mod ham, Han har charger, Cranket! Så er jeg taget! Hoppet ind i hans boks! Skid på ham! Shit on! Okay, jeg tror bare, jeg skal over til Dead Zone nu. Jeg tror faktisk bare, jeg ved ikke endnu nu. Vi rusher ikke nu. Nej, lov nu. Jeg har ingen match. Jeg tjekker. Jeg popper lige hurtigt lige. Ej, så bliver jeg no-scoped! Jamen, hvorfor skal jeg helt så uheldig, mand? Jamen, jeg havde det her lortespil. Det er så lort! Lukas, hvor mange points fik du i FNCS? Fik du 50? Jeg fik kun 15 points. Jamen, jeg crashede sådan 3 gange, og mit spil, jeg havde sådan 100 penge på et tidspunkt. Og så, så døde også en, fordi han havde L2. Og så min mus, den løb tør for strøm. Den løb mega tør for strøm, imens jeg var i en fight. Så jeg kunne gøre noget der, og jeg havde også bare det mega varmt, så jeg kunne slet ikke tænke ordentligt. Så det var derfor. Oh guys, jeg er virkelig smadret nu. Jeg tror, jeg har været oppe i omkring 18 timer nu. Vi har snart lavet en døgner. Jeg tror altså ikke, jeg har holdt ud næsten. Jeg skal lige have noget energidrik hurtigt. Fordi jeg skulle lige holde mig vågen til NAV-kop. Er det ikke den? Jo, det er det. Nå, er I klar til det, boys? Er I altså varme, eller hvad? Let's go, boys! Let's go! Easy win! Godt spillet, boys! Hvor mange fik du før? Fik du kun et? Nå, hvor mange fik du så, Luke? 0! Nå, jeg fik 12. GG, boys! Godt spillet! Der er en tilbage, boys. Han er på mig. Kom på mig. Crack ham. Jeg har bokset ham nu. Kom ind i min boks. Let's go, boys. Vi vandt. Let's go. 13 kills. Åh, sygt, dreng. Godt spillet. Jeg lader lige hurtigt 10 armbøjninger. GG, boys, GG's. Vi chiller nu, med points, boys. Hvad så, boys? Hvordan går det med kom? Fik det kun 30, Luke? Kun 30 points. Jeg har allerede 70, og har 2 games tilbage, og jeg er allerede sikker mig på at kvalde. Fik det kun 30 points, Luke? Ej, nej. Jeg trollede bare alle gamesene. Jeg lavede bare Caddy og V-kid, alle jeg så. Legit alle jeg så, og så fik jeg sådan en fødebomb. Det jeg spiller, det er så nemt. Jeg troller legit så hårdt, og spiller ærligt, det er så nemt. Hvordan kunne det kun få 30 points? Jeg går efter hype nu. Jeg cranker. Jeg har hype nu. Jeg ser en. Spray ham før. Cracked. 30 igen. Knocked. Syg. Der er en af bunden her. Spray. Nå, så ham også. Det er den anden, det her. Der er en i den her boks. Jeg muller. P90. Jeg fik ham.
Åh, men der, det er så nemt med det her el-tog, mand. Åh, dig til. Quacket! Nok ikke igen! Åh, men det her spil, ikke? Åh, jeg elsker Game Assist.